Jeg tænkte jo nemlig. Så kan han da lige se, hvor grimt vejr vi kan en gang imellem få hernede. Eller, vi har faktisk fået tit her på det sidste. Nå, vi må ikke engang at se, mand. Jeg har lige været sætte mig ordentligt hen. Det er altså virkelig vildt, der er virkelig knald i himmel. Ja. Jeg tror framerates er for langsom i den her kamera her. Jeg tror ikke den kan nå at tage lyn. Okay. Hvad skærmen nu, den ligger og viste det sidst. Ja, bruges kamera, kan jeg. Ja. Det er... Det var lige slap af. Jo, Daisy. Jo. Er du så bange? Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja, lille bange hund.